Jeg har altid drømt om at skabe noget, og derfor læser jeg til ingeniør. Og herude, der er jeg en del af teamet. Jeg er ikke bare en praktikant, jeg bliver en del af holdet. Jeg hedder Emil, og jeg er ingeniørpraktikant i Arkil. Og herude, der får man indsigt i, hvor komplekse byggeri det er. Og det er en mega fed kombination at blive udfordret både akademisk, men også ude praktisk i virkeligheden. Byggebranchen, den er altså også for kvinder. Altså, det er fedt at komme herud i byggeriet, fordi der lærer jeg meget mere, end da jeg var på skolebænken, hvor der ikke kunne opstå de samme problemer, som der sker herude i virkeligheden. Jeg hedder Sara, jeg læser til bygningskonstruktør, og jeg er i praktik her hos Arkil. Så det, man sidder og projekterer, det følger man med i virkeligheden, og det synes jeg er rigtig fedt. Jeg kan rigtig godt lide, at i min hverdag, at jeg bruger tid både foran skærm og ude på byggepladsen. Det mix kan jeg rigtig godt lide. Og i praktikken kommer man til at samarbejde tværs med alle afdelingerne. Bro, beton og asfaltafdelingerne. Og det er super spændende, når man møder de andre afdelinger med deres kompetencer. De har en helt anden måde at se det på. Som studerende i Arkil bliver man en del af Ung i Arkil. Det er godt til at netværke og få noget socialt samvær med andre unge, og det er mega fedt. Så jeg er ikke kun bare en praktikant derude, jeg er en del af teamet.